Hej, og velkommen tilbage på The Dragon 5400's kanal. Det er episode 2 af min Minecraft Let's Play, og som I nok kan se, så har vi ingenting. Jeg har desværre lavet en stor fejl og kommet til at slette den anden verden, som ikke var meningen. Så jeg har fundet en ny verden, været inde og ledet efter nogle fede seed, bare for at gøre det godt igen. Og så endte jeg op med det her, hvilket jeg synes så pænt fedt ud. Grunden til at jeg synes det var på grund af en cave, der ligger lige herhen. Men nu skal vi først lige have noget læder og nøgne ressourcer, så vi er klar til at gå ned i minen. Og vi går bare i gang med at slagte. Så det må være godt til at starte med. Og vi har 4 seeds. Det er godt lidt klar. Der er nogle får, og det er den cave, der er her. Som I nok kan se, så er den rimelig langt ned, og der er Stronghold. Hvilket er en hovedsagelig grund til at valgte. Ja, vi skal lige se om vi kan finde et får, ellers så jeg der bare et lige der. Spørgsmålet er, om vi kan komme ned til det. Nå, vi kigger lige. Og der er også en masse træer her, vi skal sådan set også have noget af det med. Og i dag har jeg fundet et program, der skulle gøre sådan, der ikke kommer sort kanter på, for det lå jeg mærke tilbage, efter jeg havde lagt videoen op, der var. Og personen, der har hjulpet mig med det er en af mine venner, der hedder Lukas. Jeg lægger et link til hans kanal. Ham må I meget gerne gå ind og kigge på. Han laver nogle okay gode kvalitetsvideoer. Også sjove med gang med. Og jeg mener, jeg er med i en af videoerne. Og han har også givet mig et shoutout på et tidspunkt. Så ham skal lige smide den med subscribe, hvis I gider. Hvor var det får mig hen? Derhen. Ups. Start sorted dernede. Det tager vi i stedet. Det er jo en zombie. Så det smadrer den der. Det kan noget også. Og jeg fandt også ud af, at lyden var rigtig høj i Minecraft sidste gang. Så det har jeg også haft indstillet. Hovedsageligt var der rigtig mange fejl sidste gang, som jeg har prøvet at rette op på. Der er en zombie dernede. Men jeg synes det her det så ud til at være et rigtig fedt seed, fordi det var så tæt på Stronghold, og der er en red green der, og så er der vist også en dernede et sted.
Så det er rigtig mange ting i en. Jeg fik lige en besked. Ups, det var det på. Som I nok kan se, så er det lidt fucked up mappet. Men det er simpelthen fordi det spawner i ruins rigtig meget lige her. Nå, vi skal ned og se hvad vi kan finde. Au. Det var ikke godt. Silverfish. Jeg hader skidt. Nu har han lavet en enchanted bøde. Vi kan skubbe den i. Og det kunne vi så ikke. Hvis Lunda er, så spammer jeg altså bare min naboline. Der døde vi. Det var satme ikke sjovt. Vi sneer efter os ting. Og jeg dør nok rimelig meget, fordi jeg er ikke så god til PvP lige nu. På grund af at jeg er lidt træt, og jeg er lidt forkølet, så jeg er ikke i det bedste helbred. Vi fik en bue. Hey. Nå, hellere at komme i gang. Vi kan lige så godt tage nogle af alle dem her bøger. Så vi laver nogle bookshelf selv, og så laver det en charming tag. Fordi jeg tænkte, når vi skulle selv lave en slags grotte at bo i. Lidt som jeg havde tænkt mig sidste gang. Men det her, det bliver altså stadig i samme sæson, fordi det er lidt åndssvagt at lave en episode i en sæson. Vi gider heller ikke til at slette den. Fordi man har altid noget at se tilbage på så. Og vi skal lige over tjekke en chest her. Hop. Og jeg har lige været til min sidste eksamen i dag, så nu begynder jeg at få mere tid til at lave videoer til jer. Så der skal nok komme en hel masse. Men det er også grunden til, at jeg ikke har fået lagt noget ud. Sådan. Så er vi klar til PvP nu. Nu skal det godt nok gå lidt bedre med PvP skills, tror jeg. Der. Oh. Det var ikke så sjovt. Oh fuck. Og lige sidste sekund jeg så det der.
Og jeg ved godt, jeg er stille lige nu, men det er fordi, jeg simpelthen er bange for at blive skudt ned hele tiden. Hvad vi tager her. Men jeg leder efter Stronghold lige nu, så vi kan komme i gang. Vi skal bare lige... Nej, ikke igen. Og det der, det var fandme ikke godt. Jeg tror, jeg lader os ting røg ned nu. Fuck, hvor nederen. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg får sådan en sus i maven, når jeg hopper ned fra ting i Minecraft. Det er sådan... Jeg er bange for at ryge ned. Sådan en sus. Jeg ved ikke om der er andre der kendes til det. Jeg ved Brian fra Danmark får det også. Og ham behøver jeg ikke engang sige shout-out til, fordi jeg er subscribet til ham, de fleste af jer. Kun er jeg, der nok er haters på ham. Hvilket jeg ikke forstår. Hvorfor være haters? Altså, haters, de gør kun én ting for folk. Og det er at give dem flere subs, og jeg er faktisk bange for, at der er pænt mørkt. Men tilbage. Det var jeg med at snakke udenom det. Nej, men det er jo det eneste, der sådan set sker ved, at man har haters. Det er, folk, de bliver sure på haters. Og det giver dig flere subs. Så haters kan faktisk godt være en god ting. Men nu skal I ikke bare begynde at hate for at hate. Det er noget dumt noget at gøre. Jeg var oppe i engelsk eksamen i dag. Og kom op i et emne, der hed Being Young, som faktisk gik okay. Desværre havde jeg ikke helt styr på en outline, hvilket jeg træk ned. Men det er fordi jeg bliver meget stresset, når folk de sidder og stiger mig ind i nakken. Eller stiger mig ind i hovedet, fordi jeg har et eller andet, der bare gør det. Jeg er lige ved at tage noget kul nu, hvis I ikke kan se det. Eller hvis ikke I kan se det, hedder det. Sådan jeg kan lave nogle torches, så I har en chance for at se noget. Sådan, det skulle hjælpe noget. Åh nej. Hold fast, hvor jeg hader dem der. Fucking skeleton. Oh fuck. Væk. Ikke igen. Oh, nej. Hold det kæft. Jeg ved ikke om det er sjovt at kigge på det der, men jeg tror snart jeg begynder at klippe. Fordi jeg kan godt mærke at jeg kommer til at dø et par gange. Det kan godt være at jeg skal ned på lavere level, bare for at se om vi kan finde noget dier, så vi kan få noget dierrust. Har jeg tjekket den her? Nej, det hedder E. Den her torch. Den der torch. Vis lort. Smut med dig. Hold fast, jeg glemte mange ting her, da jeg faldt ned. Så. Det var der, svær var blevet af. Og det var der, kom der ned. Ses. Fat fuck.
Oh no, chainmail. Drop noget af det der. Yes! Fuck, hvor heldig. Det er altså ikke tit, man får sådan et drop. Har vi alt, hvad vi har brug for? Ja. Så, vi skrider. Vi skal lige have nogle torches. Fuck. Det var lige her. Hold da kæft, jeg er blind. Jeg skal bare lukke ind noget vand af her. Så skal vi bare lige kigge i den her cave her. Der er noget fucking ski her. Og jeg går bare efter så hurtigt som muligt, bare samle nogle ressourcer og så komme ned til Ender Dragon og så lave en Ender Pearl farm. På det her. Det var tæt på, jeg lavede en fejl der. Der begyndte allerede at bruge sin mave, mand. Det der, det kan komme. Nej. Sådan noget lort. Sådan. Og jeg hedder med low i health. Vi har 2 brød. Noget af det her. Jeg starter bare med at hæve noget rotten flesh, fordi så har jeg noget. Og så kan vi lige stege noget kød, mens vi er her. Nå, vi kan lige gå ud og explore lidt, imens tage noget jern. Kul, det kan vente lidt, selvom det er noget af det vigtigste at have. Vi har da ikke været hernede, nej. Der er guld her. Lige se. Så. Hvad kan vi finde og snakke om?
sad lige og så en film, som var okay. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender den. Den hedder Project X. Handler om unge og fester. Og det handler om den her dreng, der holder fødselsdag. Hvor de så har tænkt sig at holde en fest, som så ender i en kæmpe katastrofe. Hvor de ender med at så have farens bil nede i poolen. Og hunden, den bliver sat op i en ballon og alt muligt andet i. Hvis man har Netflix, så kan man gå ind og se det. Det var lige et shout-out til Netflix, jeg lavede der. Hold da fast. Lige nu der gælder det sådan set bare for os at få alle de ressourcer vi kan. Jeg ved godt, jeg er rimelig stille lige nu, men det er fordi jeg er stresset over det. Jeg kan godt fornemme på det hele, at jeg er stresset over mange ting. Men det er fordi jeg hader at øve i spil. Men det er der jo så mange, der gør. Således. Ja. Det er kogt noget af det her. Cooked. Ja, der tager jeg. Jeg er sæt nemlig glad for, at jeg fandt den her tjene. Med den der buen til havren. Det er okay. Og nu bliver jeg spammet med sms'en, fordi jeg ikke svarer en af mine bedste veninder. Og hun bliver ved. Jeg bliver lige nødt til at skrive.
Undskyld, hvis I kan høre min hund, men den går lidt amok. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Sådan. Så. Så skrider jeg. Det kunne til at være, at vi skulle lede efter noget diamond. Jeg kan huske, at i den video, jeg så om mappen, hvor jeg tror, jeg ved, hvor der er nogen. Men så skal vi så tilbage. Nå. Grunden til at hun gør det simpelthen, fordi der er en kat. Så bare se, hvor gode venner hunden og katte er. Nej, det er pindsvin. Nå. Ved I hvad? Jeg tror snart det er på tide, hvis tager af. Måske. Vi gør det tage 5 minutter mere. Så er vi i hvert fald færdige. Og der lå det der guld der bag os. Ved du hvad? Det kan vente. Eller hvad? Det kunne være, at vi skulle smutte tilbage igen. Når vi lige har smadret ham af. Og grunden til, at jeg gerne vil have en masse guld, det er fordi, så kan vi lave noget. Nogle guldæbler. Det er også vigtigt, at vi får nogle pile til at skyde indløb. Her er i hvert fald ikke noget. Hold da fast, og der kom en lille ægsbak. Hold nu fast, det er stort. Vores hud, den er lidt easy lige nu, kan jeg høre. Ja, I må altså undskylde, jeg ikke snakker så meget i videoen, men jeg skal lige have fundet nogle emner, jeg kan snakke om. Det er noget af det, jeg også skal til at blive bedre til, det at kommentere. Nu går min telefon der helt amok med beskeder. Men sådan er det, når man ikke svarer tøser. Det bliver sådan nemt så hissig over sådan noget. Og onsdag ved jeg altså ikke, hvor meget jeg får optaget, for der skal jeg til Aalborg det meste af dagen, og fredag skal jeg holdes i skole, så der skal vi være op til kl. 3 om natten, så der får vi nok heller ikke optaget så meget. Men som sagt, vi har meget, I kan få lov at sige, blandt andet sådan noget om, I synes det er nogle gode idéer, jeg kommer med, og noget om hvad jeg kan snakke om, og I må meget gerne stille spørgsmål, og også gerne kommentere, så I ved om det er okay videoer, eller bare noget værre lort. Og husk, hvis I liker, så er det meget dejligt, men hvis I disliker, det skal ikke bare være for at hate. Hvis I hater, så skriv gerne lige i komment også, hvorfor disliker. Altså, fordi det er, jeg laver meget dårlige videoer, eller så meget andet. Og jeg ved godt det der med hate, men jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke lide en YouTuber. Jeg kan ikke lide PewDiePie. Der er mange, der kan lide PewDiePie, og det her, det kan jeg nok også få hater.
Men jeg synes bare ikke, han er god til at lave videoer, og ikke gør nok ud af det. Men han er selvfølgelig blevet lidt bedre. Men jeg synes bare ikke, han laver gode videoer. Men det er ikke, jeg har ikke tænkt mig at sidde og spamme hans chat med, om det, du grim, du lugter, og sådan noget andet andre haters kan gøre. Jeg forstår ikke, hvad princippet i hate er. Altså, det eneste der sker, det er at du sidder og spilder dit liv på at skrive en besked på måske 2 minutter. Hvis nu du er meget hate, skriver du lange beskeder med hate. Og haters. Altså, hate, det kommer som regel, hvis nu du, det er en der har mange subs, hvilket kunne tegne rimelig godt. Folk har en tendens til meget let at blive jaloux, og andre folk har succes i deres liv. Og så kan man så komme med den her, at hvis ikke du har succes, så kunne det have noget med, at du ikke laver noget godt materiale. Folk ikke gider at se, hvad du laver. Nå, men jeg kan også se, at tiden er ved at være out. Og den her episode blev cirka 23 minutter. Det bliver meget godt. Men det er nok cirka der omkring, jeg vil prøve at se, om jeg kan holde videoen. Så vi skal lige herind og så stille os. Og en af mine venner, han sagde, at jeg gerne må sådan gå rundt og mime og andet, mens jeg optager, fordi det vil være dejligt at se på for nogen. Så det har jeg tænkt mig at prøve, så må vi se, om det er noget, I gider. Ellers så må jeg jo skrive, at det er noget værd lurt. Men det er nok heller ikke altid, jeg gør det. Det er lige efter, hvad jeg nu vil i min video. Og hvad jeg vil den dag. Og lige nu der prøver jeg bare at komme ud til main, så det kommer nok til at gå lidt længere. Jeg prøver at komme ud til main. Jeg ikke kan huske vejen til, men ellers så må jeg jo stoppe og så se videoen, og så se hvad fanden jeg skal ende. Jeg kan godt se, at jeg ikke har været herovre, men det er bare for at se, om det skulle være med en kløften, der hænger her et sted. Så. Nå, så vil det sige, at den bliver næsten en halv time, den her video. Det er da meget godt klart. Synes jeg selv. Men nu har jeg heller ikke snakket det meste af videoen, så ej, det er ikke engang sjovt. Det er ikke sjovt. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om, så det er noget, det I bliver nødt til at hjælpe mig med. Kom med et eller andet emne. Kom så ud. Hov, det var et slime ball, der her. Eller en slime chunk hedder det. Det ser ikke ud til, at vi lige finder det der videre, indtil videre, så The Dragon 5400 tager jeg herfra.
Ses.